Som ny direktør havde jeg også et ønske om at lancere en ny vision og en strategi. Og vores vision det er jo at bevæge os i retning af at være en mere moderne virksomhed. Og Datea var meget lydhør over for vores ønsker og var god til at spare med os. Vi har været igennem en meget, meget stor proces i forhold til at tilpasse huset her til deres nye visioner for hvordan deres virksomhed skal drives. Vi har arbejdet Konikas identitet ind i byggeriet via detaljer. Og en af deres statements er giving shapes to ideas. Farverne symboliserer netop den type virksomhed, vi er, nemlig udover at vi er en farverig virksomhed, så lever vi jo også af at sælge print til vores kunder, print i farver. Så vi har fået kombineret noget af det, vi går og arbejder med til daglig med bygningen. Og det er et meget godt eksempel på den måde, som vi har fået indrettet vores faciliteter på. Vi har fået åbnet vores kontorer, så folk sidder i åbne kontorlandskaber. Der er mere gennemsigtighed i den måde, vi arbejder på. Der er energi og puls i huset. Vi har fået en bygning, som er blevet leveret til os både til tiden og til økonomien. Og har nu haft en rigtig god proces med at komme til rette her. Ved at lytte til vores lejere har vi mulighed for at have fingeren på pulsen, og det gør, at vi har mulighed for at udvikle vores portefølje derefter og skabe nogle rammer, så vi kan opfylde lejers behov nu, men også lejers kommende behov.